Kør. Goddag. Jeg vil nu anmelde Milk Snack fra Dancing Cow. Og det er en mælkesnitte efter ligning, eller en forbedring af mælkesnitte. Det vil jo nu vise sig, når vi nu vil prøve at tage hul på dette pragteksemplar af en plastikindbunden snack. Der er 122 kalorier i, og der er ingen tilsatte farvestoffer eller noget som helst tilsætningsstoffer af nogen art. Så det er jo nærmest som om de lige har været henne på mælkesnittetræet og plukket en, sådan, og så putte det i sådan en fin pose. Så jeg vil prøve at anmelde sådan en her. Jeg ved først at spise den. Jeg vil fortælle om det. Den er lidt svær at komme ind i, kan man sige. Den er umiddelbart ikke så køn sådan ved første øjekast. Det ligner lidt en meget, meget tør udgave af en Kinder-mælkesnitte, så vi jo nok alle kender. Men lad os nu se, hvordan dette mælk og svampekage og honningberigede stykke slik det smager. Smagen er der. Den er ikke så luftig som Kinders mælkesnitte, men hold da op, den smager 100% lige sådan. Hvor mange stjerner? Ud af 6? Den får... hvor 6 er en Kinder mælkesnitte, så vil den her nok faktisk lande på en lille 5'er. Den får 5 honningberigede stjerner. Nu vil jeg nyde denne lækre mælkesnitte efter ligning. Det er mere at nyde hver en bid. Eller